information about the ingredients and the six-step easy-to-follow guide. Please pay attention to the useful advice and helpful tips as we lead you through. Ligesom jeg, har jeg røget afghansk hash, persisk hash, libanesisk hash, marokkansk hash, mexikansk hash, banali hash, dansk hash, jamaikansk pot og hollandsk hash og blodet bad karma bande hash. Jeg har røget røv hash og kuffert hash. Jeg har røget ice, skunk, pollen, polo, nul, amnesia, haze, kashmir, ketamine, gold og natmandens bagryger. Jeg har kort sagt røget så meget cannabis, at jeg burde have blevet busk, og jeg har ikke taget skade. Ikke taget skade. Så det er min store fornøjelse, at jeg ser samfundet i hvert fald på det punkt, der rykker sig, siden jeg stod her sidst. Nu foreslår selv politikerne fri has som forsøgsordning. Der er en bevægelse i gang, kære medryger. Men akkurat som vi lige tror, at vi går en morgenluft, så sker der noget, der viser ingenting at rokke sig. Forleden så blev jeg knaldet af politiet for første gang i 49 år, for at overtrådte den danske euforilovgivning. Jeg var som sædvanligt på vej mod staden for at hente klumpen to sekunder bagefter. Så naturligt som om, hvis has allerede var frit, og da jeg udenfor, bagefter blev knaldet 4 civilpanser i udrangeret streetwear, så tænk her, de er blevet bedre til at skjule sig. Du er anholdt for overtrædelse af loven om improviserende stoffer, sagde de. Det var på tide, svarede jeg. De konfiskerede mine 10 gram og visiterede mig, og der er altid vældig godt væk. Og da jeg sidder høfligt over for politiet, spurgte jeg dem, hvad de gjorde. Med alt det has, som de konfiskerede. Jeg skal lige ryge. Alhamdulillah, som muslimerne siger. Det bliver destrueret. Du tror måske, vi ryger det selv, svarede en af betjentene. Jeg håbede, at I røg det selv, svarede jeg. Og destruere den fantastiske hash, jeg har købt, det svarer til at hælde 5 flasker årgangsamaronen ud i køkkenvasken. Vi snakkede lidt videre, og panserne troede ikke på, at hash blev legaliseret forløbigt, og så sendte de mig afsted med en bøde, 10 gram fattigere. Heldigvis havde jeg flere penge den dag, så jeg købte bare noget på Vesterbro 20 minutter senere. Spild af mine penge, spild af skatteydernes penge, spild af jeres penge. At krigen mod narko er tabt, det er alle efterhånden vist i 20 år. Alligevel bliver man ved med at håndhæve en forældet lovgivning. 4 milliarder koster det vist. Har Danmark råd til det? Alligevel, kære medryger, så er jeg glad for, at jeg blev stoppet den dag. Det var et wake-up call. Et wake-up call, der fortæller, at cannabis endnu ikke er frit og endnu værre endnu. Hvis jeg var en almindelig familiefar, Gud bedre det, og havde kørekort og fast arbejde og var blevet knaldet, så havde jeg formentlig mistet begge dele. Jeg hørte om en, der blev knaldet, som mistede kørekortet i 3 år og skulle betale 4.000 for et nyt, plus bøden oveni. Så det er dyrt at ryge, kære venner. Faktisk kan folk med arbejde risikere at miste kort og job for bare én gang at køre det i hashpåvirket tilstand. Jeg skal lige være færdig. Uanset om de første har røget flere gange i forvejen. Hvad siger man til sådan en lov? Er der ikke plads til andre nydelsesmidler og andre måder at leve livet på? Så cannabis er ikke frit, kære venner. Den tid, vi lever i, minder om spiritusforbuddet i 20'erne. Og de fleste ved, at loven er åndssvag. Alligevel bliver loven ikke lavet om. Også selvom vi ved, at langt det farligste stof i vores kultur, det er alkohol. Og ligesom i 20'erne har spiritusforbundet skabt en ekstra mafia. Men selvom vi lever i mørke tider, så er det en fornøjelse af Frank Jensen og alle de andre overvejer en forsøgsordning. Første gode initiativ for den kant i lang, lang tid. Så lad os trods alt give dem hånd, politikerne. En lille en. Yeah. Well, men selvom staten har en tendens til at ødelægge alt, hvad den sætter fingre i, så er der grund til at glæde sig. Men jeg har hørt en lille fugl synge, at I ikke ved, hvor hassen skal komme fra. Det er enkelt, kære politikere. Lad os få flere hjemmedyrkere over hele landet, som Peter Ølje Knudsen sagde. Lad alle dyrke til videre salg og eget brug. Og indlede samarbejde med de tidligere aktører, grossister eller bander, eller hvad man nu kalder dem, og give dem frit lejde. Legitimere delvis deres business og indføre en vis prisføring. Og lad Sony i Ville Søvndal gøre gavn for sin ministerløn og møde kongen af Marokko og få en handelsaftale om det grønne guld og en pipeline direkte til Danmark eller sejl challenge til Danmark i Mærsk-containere. Yes! Ja! Brug en del af propagandaministeriets penge. Brug en del af sundhedsministeriets penge. Nu er I næsten blevet tør for rygere at forfølge.
Så start en oplysningskampagne om hassens skadelige virkninger på unge under uddannelse og donere resten af overskuddet til ældresektoren. Ryg en joint og hjælp den gammel, så vil det for alvor være meningen med rygningen. Og slap af, kære politikere. Ligesom i Holland, så vil folk ikke ryge mere, end de hele tiden har gjort. Og efter forhåndsinteressen er lagt, så vil niveauet stort set være som før. Folk vil bare gøre det legalt. Det er forskellen. Og hvilken stat har i længden råd til at kriminalisere 35% af sin egen befolkning? Jeg spørger bare. Ja. Hvorfor ryger vi? Vi ryger for at slappe af, afstresse, opleve følelse, sansighed. Rygning og sex er fedt. Vi ryger for at føle os opløftet, for at se tingene i et nyt lys. Vi ryger for at flygte, for at glemme, for at undgå at tage ansvar, for vane eller for fornøjelse. Cannabis er en herlig urt, der har fulgt mennesket næsten siden tidernes morgen. Som en syrisk ven sagde engang til mig, før krigen brød ud. Hvis alle røg cannabis, så ville der være verdensfred. Jeg tvivler nu på, at krigen dernede skyldes, at de ikke røg nok, men hvem ved? Modsat alkohol, som gør folk aggressive og ødelægger kroppen, er cannabisen tilsyneladende en fredsomlig fætter. Tag fejl! Den store franske digter Baudelaire, han skrev Det kunstige paradis, som nok var verdens første lange essay om has og opium. Her skrev han, at modsat opium, der var en fredsomlig forfører, så var hassens virkning på en intelligent bevidsthed som en vild dæmon. En vild dæmon, kære venner. Men dengang røg det vist også rent i meget store mængder. Men has, det er et stærkt hallucinogen, som man ikke skal undervurdere. Så start så sent som muligt, og lad være med at ryge alt for meget, hvis I er under uddannelse. Has er ikke for børn. Vici Fields, han sagde engang, han ikke stoler på en mand, som aldrig har drukket. Jeg har det lidt på samme måde. Jeg stoler ikke helt på en person, som aldrig har prøvet at ryge sig, så knokken skæv, at han opgav al kontrol og så verden som en Nintendo-spil. Den slags mennesker, kære medryger, det mangler en dimension. Omvendt stoler jeg heller ikke på folk, der altid har knoklet skæve. Mig selv, der er undtaget. Der er mange, der ryger for lidt, og nogle få, der ryger alt for meget. Politikere og teknokrater burde helt klart ryge noget mere, som flere andre talere også har været inde på. Tænk på, kære medryger, at tjal er et kostbart stof. Der er sin kram, hvad jeg kunne, jeg ville have haft, hvis jeg havde købt det i stedet for has. Meget. Men man kan ikke ryge guld, for ligesom man ikke smider guld på gaden, skal man smide has på gaden. Så ryg jeres tjal med kærlighed, omtanke og respekt. Der har for mange tider været kritik af banderne og hashandlet på Christiania. Banderne er vores tids bussemænd, ligesom de var i USA eller under spiritusforbuddet. Til det vil jeg sige, at det ikke er banderne, eller hvad vi skal kalde dem, der har skabt den nuværende situation. Den opstod efter politiets rydning af Pusher Street, hvor handlen har spredt sig ud over hele byen med vold og drab til følge. Det er heller ikke banderne, der er skyld i de høje hashpriser. Det er nødvendigt at avance, når man forhandler en vare, der er ulovlig. Jeg har altid kun selv oplevet god service og gode varer på staden. Så lad os give alle ærlige og hårdarbejdende pusher i Pusher Street, som i resten af landet, en opmuntrende hånd! Og lad os håbe på lidt mindre, på lidt mere kreativ rygning og lidt mindre vold i fremtiden. Bed jeres lokale bander om at skyde lidt mindre og chille lidt mere, og eventuelt ryge noget mere af deres eget shit. Cannabis er en fantastisk plante. Den er magisk, virksom, forførende, og den har givet millioner af mennesker for tidernes morgen nye erkendelser og vist nye verdener. Så lad os alle arbejde for, at cannabisen bliver fri snarest muligt. Lad os give cannabisen, denne smukke plante, denne ædle, prægtige urt, Shivas ædle ånd, en stor hånd til cannabisen! Og til jer alle sammen, Smokers Unite! Smoke on! Tak skal I have. You know I'm from the ready, I got my rolling paper. And I gotta be dying. Yo, that's what I'm saying right now, y'all hear me? Hey! You smoke the weed, the weed, the weed. Till your eyes are bleed. Janja. Pass the trees. MG. Give me all these, please.
Now I got the run just for me. Pull up in a melons in boom we turn into the past me. The trees, friend Rambo, give me a whistle, please. Yo, from your nursery, we know fussy where you're born. I have your own aspect.